Hej. Hvad vil I sige til, hvis vi skulle gøre sådan her? Og så hold. Hvad? Hvor er Marius? Hvor er Marius? Marius. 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 Hvor er du? Nå, men åbenbart kan jeg ikke finde ham, så det bliver ikke så godt. Nå, han er væk. Jeg kan trylle. Eller kan jeg? Åh, du skal fandme. Manicamp. Slow motion. Jeg kvæler dig. Dans, fiske dans. Dø. Og det er derfor, at jeg ikke køber creme i Matas.